Første bord i det blå hjørne. Nikolaj Serup. Bare kigge efter de der film. Der var det bare sagt. Now every time I come in, I hate you niggas and shit. Regardless, you people talking to the niggas, they got me cooked. Hans modstander i det røde hjørne. Halmat Omar. I det blå hjørne, han vejer ind på 58,6 kilo. Han er fra Vejle Modtegn. Mine damer og herrer, Nikolaj Serup! Hans modstander i det røde hjørne, han er blot 17 år gammel, 170 med høj, vejer ind på 59,1 kilo. Han er fra Dojo Drammen, og han har en drøm om at blive verdens bedste MMA-fighter. Tag godt imod Halmat Dialigena Omar! Nu bliver jeg i tvivl. Men det er jo ikke noget, hvis jeg kommer type, så nu er vi sådan stående. Ja. Gør det lidt nice, hvor primitivt det ser øverst til løs. Jeg tror, vi venter på en tandbeskytter. Det er ikke sådan, når man kommer helt fra Norge.